Hej, jeg hedder C. Jeg har halvt udlandsk baggrund og er tidligere bandemedlem fra en af de første bander i Danmark, der hed Warriors, tilbage i 80'erne. Nej, jeg tror egentlig ikke så meget, fordi for det første så den tid var anderledes. Det vil sige, at selvfølgelig kunne man også blive straffet, og man kunne også komme i fængslet, og også for at udøve vold og sådan ting, men det var ikke så hårdt og kontant, som det er i dag. Og samfundet var heller ikke givet til det på den måde, som de er i dag, hvor konsekvensen er trods alt noget hårdere. Mine muligheder har jeg måske også ubevidst begrænset mig selv. Så jeg har en tøjekspedientuddannelse, som jeg tog senere hen, og den var jeg jo egentlig ret stolt af. Og ellers så er jeg den dag i dag autodidakt håndværker og har med sociale nu at gøre, så i den sociale sektor, så man kan sige, at det er også autodidakt, så jeg har ikke de store uddannelser. Jeg har en EFG på 1 år, jeg ved ikke hvad den hedder i dag, det er måske HG eller sådan noget. Og har brændt nogle broer, med nogle ting jeg ikke kan blive i dag, som jeg gerne vil, men det kommer aldrig til. Hvad man kunne gøre måske, det er jo, man måske kunne lade være med at samle alle på én plads, også af dem, som måske har lidt sværere ressourcer, eller kommer med nogle udfordringer i forhold til uddannelse og nogle andre ting. Det kunne være, at man spredte det lidt mere i landet, i stedet for at samle det, sådan så man både på en måde kunne integrere sig for alle parter. Det kunne være en mulighed i hvert fald. Det er jo ikke noget, man bare lige kan løse på en dag.